Det har jeg meget, rigtig meget god erfaring med. Det er noget, det har været gladest for, at jeg har fået. Brøndsår? Ja. Det var også, da jeg pustede lavkagen ud, da jeg var barn. Det var sådan meget tæt på lyset. Fordi jeg var, havde astma, så jeg faktisk... Jeg havde bedre ved at indånde. Så jeg var helt nede ved kagen. Så du har haft en elpære. Så fik jeg sådan et brændsår på læberne. Goddag. Goddag, velkommen. Og velkommen. Vi skal snakke lidt om Madrid-aftalen. Det er også der på den måde, at jeg er utrolig upopulær. Rigtig mange steder, faktisk. Ja, mest i tv-branchen, men jeg er faktisk blevet rigtig upopulær. Der er også joint på TV2. Jeg vil sige, jeg er faktisk skyld i en del af det, at du blev så upopulær. Ja, det er du, men både det og Safari, der var du også lidt med var til, også til at trække mig ned i sølet. Jeg tager det fulde ansvar. Ja, og så kan man ikke få noget arbejde på fjernsynet, og så, ligesom, så må vi jo... Hvor man gør et eller andet, og så henvender mig til DR2 og spørger, kan jeg få en sendetid? Ja, 23.30, siger jeg så. Ja. Det er meget sent. Og, ja, det, men der var ikke rigtig noget alternativ. Nej, jeg kunne ikke få andet. Altså, det var, man går til DR2, hvis man ikke har andre steder at gå hen. Det er sådan et, ligesom i Speedway, et opsamlingsheat, hvor man tager alt. Ja, så må jeg jo så køre. Nu har jeg slæbt motorcyklen herned, og jeg har fået hjelm på, og det er SodaStream klistermærker på ryggen. Så må jeg så køre. Mit programforslag var, og det jeg gerne ville lave, det var, at jeg var vægtløs i et lillet rum. Så viser det sig jo hurtigt, at, at det kan ikke lade sig gøre. Man kan jo ikke have et lillet rum. det vil man ikke have. Nej. Men så arbejdede jeg videre med det og fandt ud af, at det med det vægtløse, det var måske mere, at man var... i tvivl om, det var fiktion eller virkelighed. Mm. Altså, man var ude i en fiktionsfakta-vægtløs tilstand. Ja. Og det lilla i rum, det var bare noget med at vælge nogle farver, som var anderledes end det almindelige studie. Sådan, at det var mere en tilstand. Præcis. Ja. Vi indrettede jo kontoret efter, at vi skulle medbringe nogle personlige ting. Og der røg blandt andet det, jeg tror, vi havde allermest glæde af, det var jo et leksikon i 40 bind. Så slog man simpelthen bare op i leksikonet og holdt sig for øjnene og førte den finger rundt og sagde, godt, det skal så handle om klid. Og så tog man næst, og så stod der Prag. Ja, og så var det klart, at der var noget galt med det leksikon, ja. hvis KP ligger lige efter hinanden. Men stadigvæk. Og så kunne det både være en mand, der hed Prag, og der har kendt problemer med at hedde Prag. Fordi at folk, der var flere, der, altså turen går til Prag, og der har været et billede af ham på forsiden, og han havde været ked af det. Eller folk, der er ude at rejse i ham. Og det samme måde er figuren, der folder tæpper opstået. Det var jo tæppe, vi havde liggende. Ja. Broder Salsa. Ja. Ja. Ja, vi havde jo 1.000 kroner til hver sæson. Det var tøjbudgettet. Ja, vi lavede 2 sæsoner. Det vil sige, vi havde tøj for 2.000 kroner. Og ja, så arvede vi noget, der havde været med i en spillefilm. Hvad var det fanden, var det? Ja, det var Paprika Stens. Den eneste ene, eller sådan noget. Ja. Jeg tror, at den figur, der hed Vildere Klovn, som var det ikke Lasse Remmer? Som bare skulle løbe rundt, og skulle vi andre tyre ting efter ham. Det var i... og så kunne han vise et telefonnummer. Det var nok det. Ja. Han var iført Paprika Stens undertøj. Ja. Og så en lille bitte snabel. så slap den ud. Der er én sketch, som jeg ved, at du nærmest griner i stykker. Hvad er det for en af dem? Det er... Manden, der har komponeret... Jens Jakob Baumspieler. Ja. Som komponerede lyden til Danmarks befrielse. I en stol. Historien med det er jo, at vi et år tidligere, under Dags Joint, sidder i redaktionsmøder. Du sidder i en havestol inde på et kontor, og vi gennemgår nogle seertal, sikkert, der er katastrofalt, og så sidder du sådan her hele tiden. Og det optager os alle sammen mere, at den stol lyder som den melodi. Lige pludselig, nu laver vi en skødmandrillen. Da vi så går i gang, så vi jo, der er jo, den er jo mic'et op, stolen, og der er det hele. Så er der ikke rigtig nogen lyd. Nej, det lyder faktisk ikke længere sådan, og så dør jeg jo ikke. Altså, jeg prøver virkelig på at få... Du står og hiver i ryglænet. For jeg har jo hørt, den fungerer, stolen. Ja, den kan godt. År tidligere. Ja. Og nu er der bare, nu lyder det bare sådan her. Ja. Når noget, der er så dumt og ikke kan noget, ovenikød går galt. Ja. Og vi så vælger at sende det. Ja. Ej, så er vi ved at være dernede, hvor det bør stoppes. Det bliver det så aldrig nogensinde.